I starten var det Bjarne og mig. Bjarne er jo min træner, og vi har jo været to om det her altid. Og vi kan gøre det hele alene. Og det gjorde vi i starten. Vi skulle selv finde finansiering til det, og tiden og alt kræfterne, vi brugte på det. Og lige så stille, som vi har fået resultater, og det er gået bedre og bedre, og vi sådan har vist, at vi kunne være med, så er der kommet støtte med på vejen. Så vi har sådan haft det i alle niveauer, fra at vi selv skulle gøre alting, og så skridt for skridt har vi fået mere og mere støtte, og fundet ud af, hvilke muligheder der var. Der er jo mange ting, vi har gjort, vi har troet var rigtige, men som ikke var rigtige. Det er alligevel lykkedes nogle gange, og de fleste gange, men nu ved vi, at vi gør det rigtige, og får hjælp til fysisk træning og kosternæring og jamen, altså det mentale og ja, det finansielle. Det er jo mit navn, der bliver nævnt, fordi jeg er atleten, men det er jo helt vildt så mange mennesker, der har en andel i mig. Hold op, hvor er der mange, der bidrager til det her projekt, som det er. Det er mine træningskammerater, det er deres forældre, bestyrelsesmedlemmer, klub, forbund, organisation som Parasport Danmark, Team Danmark. Jamen, det er helt vildt. Altså, jeg har prøvet at lave en liste over, hvor mange der har været inde. Sponsorer, familie, venner. Jeg har jo været atlet tidligere, hvor jeg bare tænkte, at det her det bare drejer sig bare om mig, og jeg har al den tid i verden, jeg har resten af livet. Og, altså, hvis ikke vi gør det rigtigt i dag, så gør vi det rigtigt i morgen. Men det, jeg ved jo godt nu, at man skal udnytte den tid, man har, bedst muligt hele tiden. Og man tager også andres tid, når man gør det her, ikke også? Så man er nødt til at være på, fordi de andre lægger kræfter og tid og ressourcer i det. Så hvis ikke man gør det, så spiller hele maskinen jo ikke. Så når andre lægger noget i det, så er man eddermame også nødt til selv at steppe op. Jeg håber virkelig, at der er andre, der også mærker sådan noget her en gang i deres liv, og får så meget støtte til et mål, de har sat sig. Det er helt vildt.